min fødselsdag. Det er min fødselsdag. Vent, jeg er 10 år. Jeg er 10 år. Jeg er 10 år. Okay, lad os se, om de har ryddet op. Eller pyntet op. Godmorgen, Alma. Tillykke fødselsdagen, skat. Tak. Hold da. Vi har ikke pyntet helt op endnu, men lidt. Ja, det er også fint. Snart kommer gæsterne. Yeah. Skal vi også snart pusse balloner op? Det skal vi. Nu er gæsterne gået. Nu er det også blevet lidt mørkere. Og ja, så kan jeg lige give et hav, hvad jeg har fået. Jeg har fået den her t-shirt. Sådan bare beige. Så har jeg fået sådan de her trompetbukser. De er sådan meget cute. Sådan blomster. Det er meget sådan basic. Jeg kan lige tænde lyset, fordi der er ikke så meget lys. Og så har jeg fået de her røde trompetbukser. De er sådan meget cute. Sådan, jeg elsker sådan mørk rød, og jeg elsker samtidig trompetbukser. Så har jeg fået sådan den her cute trøje. Sådan meget pæn. Sådan, jeg elsker blå kopper i noget. Og så har jeg fået sådan striber. Jeg elsker striber. Og så har jeg fået sådan en regnbue. Fin. Meget fin. Og så den jeg bedst kan lide. Eller jeg kan jo lide bedst alle. Men den er sygt pæn. Den grønne. Jeg elsker grøn. Og der står Friday. Det gør det her. Friday. Ja. Og det var ikke det hele, bare roligt. Jeg kan lige gøre noget med mit værelse, og så kan jeg have vist, hvad jeg også har fået. Så har jeg fået den her make-up bag, og så har jeg fået noget tyggegummi. Og så har jeg fået det her kort, en masse kort. Og så jeg har fået en masse kort, jeg kan lige vise jer bagefter, jeg lige har. Og så har jeg fået noget Hubba tyggegummi, sådan nogle negle, og så har jeg fået sådan en tapaskushi. Og så har jeg fået det her. En taske med et panalhus i. Så har jeg fået det her.